Hej. Er det her, der er psykolog? Ja, sæt dig godt til rette. Du kan bare smide jakken derovre. Ja. Bare her på stolen. Ja. Det er mig, der ikke har det så godt. Ja, hvis du bare ligger der. Kære... Okay. Ja. Det startede allerede tidligt, da jeg var barn. Ja, det var sådan, jeg blev glemt lidt i Indien af mine forældre. Godt nok var min far derfra, men alligevel. Hej, hvad er færdig? Jeg er skid. Jeg hedder også mit liv. Farewell, someone, 'cause I was wrong, I confess. I miss the way you are, miss the way you dance with me. Hvilke konsekvenser tror du, det har haft for dig i dag? Altså, når jeg tumler rundt derhjemme, ikke? Altså, hjem for mig, det ligger i Køge. Ja, det går hurtigt galt, når jeg er rundt i klubberne. Daniel, jeg tror, du kører lidt fast i dine behov og dine mangler. Måske er det på tide, at vi trækker et kort Fra orakelkassen. Nå. Respekt? Hvad er det? Du kan ikke give mig det her, jeg tager en ny. Fællesskab. Kærlighed. Jeg er ikke kommet her for at få kærlighed af dig, du. Tryghed. Jeg ved ikke engang, hvad det ord betyder. Jeg har ikke betalt for at komme og høre om de pis og lort. Jeg gider ikke at høre om kærlighed og tryghed. Jeg regner med. Hej. Så. Ja, det som der jo tit sker med mænd, især når man kommer lidt for tæt på med orakelkassen, så går det altså lidt for tæt på Daniel det her, og det kan han altså ikke klare. Så han vælger at gå. Men må ikke om de få ord, som orakelkassen har givet ham, nok skal forplante sig i hans sjæl. Hej. Velkommen til. Tak for det. Har det gået godt siden sidst? Ja, jeg gav dig hånden. Nej, ja, okay. Ja. Ved du hvad? Jeg har rykket mig så meget siden sidst, ikke? Jeg var ude at banke en. Og lige pludselig, bang, kærlighed. ikke? Ja, jeg har egentlig fundet mening med livet nu, faktisk. Og det kører bare. Jeg har kærlighed, jeg har respekt, jeg har tryghed, og jeg har fællesskab med alle mine venner. Det er så fedt. Og nu har jeg valgt at tage tilbage til Indien og tilgive min far. Tillykke med det. Tak for det. Kan du have det godt? Ja, lige måde. Vi ses. Tak for det.